1 ud af 3 får i dag konstateret kræft, og det rammer ikke kun dig, det rammer alle omkring dig. Hvert år får 160 børn fra 0 til 14 år konstateret kræft i Danmark. Knap 200.000 danskere lever i dag med en kræftdiagnose. – 30% af dem, der får kemoterapi, er stadig i live efter et år. Den forventede stigning i antallet af kræfttilfælde er ca. 26% frem mod 2020. .000 mennesker dør hvert år af kræft. 8.000 af dem dør 1 år efter diagnosetidspunktet.